denne her tutorial, der vil jeg gerne vise, hvordan man ret simpelt i GIMP kan lave noget fed tekst og så bruge det inde i Pineapple Studio til at lave en introduktion eller en intro. Jeg starter med at gå op i filer og ny herinde i GNU. Og så vil jeg gerne have, at det her lag herover, det har nogle alfakanaler, fordi så kan jeg lave et gennemsigtigt lag. Så sletter jeg lige den her baggrund, fordi jeg vil gerne have, at det er et gennemsigtigt lag, så jeg kan udlæse det som en PNG-fil, og så er der ikke noget baggrund med. Jeg går ind her og laver et tekstfelt. Kan vi skrive movie fx, og så tilpasser jeg det lige her, så det er så meget godt til skærmen her. Nu har jeg min tekst her, den vil jeg gerne gøre lidt smartere. Det ser sådan lidt fjollet ud her. Der kan jeg gå og selvfølgelig også lave det i en anden skrifttype, hvis jeg vil have nogle andre typer bogstaver her. Men nu tager vi det her til at starte med. Så går jeg herop i filtre, og så er der en masse forskellige muligheder her, du kan sætte, du kan koble på din tekst. Jeg synes den her alfa til logo, den er meget sjov. Så kunne vi jo lave noget med noget is frosset her. Effektstørrelsen, den kan man justere, og man kan lave på 50-100 stykker, så er der ikke så meget effekt. 300, det passer nok meget godt her. Så trykker jeg på den, og så OK. Og så kommer der den her is-effekt, der ligesom kommer ud fra. Og når jeg har gjort det, så kan I se, at nu har den automatisk sat en hvid baggrund på. Den vil jeg ikke have med, så den gør jeg lige herover i lagene, og så sletter jeg den. Så har jeg det her stykke tekst, Movie FX, med hvor der ikke er nogen baggrund. Den går jeg op i filer, så siger jeg eksporter, as, og det skal være en PNG. Så skal jeg fortsætte. Export. Og så har vi faktisk vores tekst med, som vi kan bruge inde i uden baggrund inde i Pineapple Studio. Så jeg lukker lige GNU ned her. Og så går jeg ind i Pineapple Studio i stedet for. Jeg har så fundet her noget, et billede af noget frosset is. Det vil jeg gerne bruge som den generelle baggrund. Så jeg trækker det ned i mit lag her. Og så siger jeg, at det skal være lidt længere tid. Han sætter som standard 3 sekunder hos mig. Jeg vil gerne have, at den virker 10 sekunder, den her intro. Når så har jeg gjort det, så kan I se, at der er nogle sorte kanter her. Fordi billedet ikke lige passer. Det vil jeg selvfølgelig gerne lige have rettet lidt til. Så jeg går herned i filmeditoren. Jeg klikker på billedet og trykker åben film editor. Og så siger vi, at jeg vil gerne lige lægge en 2D-effekt på her. Så kommer der automatisk nogle rammer på og sådan noget. Det kan vi lige gå ind og fjerne her yderkant rammer. Der kører vi den helt ned på 0. Og den øvre rammer også 0. Og så siger vi OK til det. Oho. Jeg vil egentlig også gerne have, jeg går lige ind i filmeditoren igen her. Jeg vil egentlig også gerne lige have det til at passe, sådan så det fylder hele skærmen, så jeg går lige ind i størrelsen her. Så nu ved jeg lige størrelsen her på billedet. Åh, det var lige lidt meget der. Kører lidt tilbage. Det ser egentlig ok ud der. Vi siger OK til det, så fylder det hele skærmen.
Så har jeg min mit logotek deroppe. Den flytter jeg også lige ned her. Nu gav jeg den her 10 sekunder. Så jeg justerer også lige, skal jeg lige justere varigheden her. Sætter den til 10 sekunder. Og da jeg putter teksten ovenpå, så kommer den foran i billedet. Jeg kunne egentlig også godt tænke mig, at den lige fik en anden effekt på her. Så vi åbner lige teksten i filmeditoren her. Og så, så kunne jeg egentlig godt tænke mig, at teksten kommer flyvende ind i skærmbilledet, eller vælter ned på isen eller noget. Så jeg lægger en 2D-3D effekt på her. Så lægger vi en 3D-effekt på her. Så kan vi vælge positionen her. Den må jo gerne. Der kan man så køre, om det skal være Z-aksen, om det skal være ud af billedet eller ind i billedet. Så kan vi køre den lige helt ud af billedet her. Og så kan vi sætte en gennemsigtighed på her, sådan så nu kan man jo se teksten her i forgrunden. Så vi kører gennemsigtigheden helt op her, sådan så det forsvinder helt. Så er det væk her, så sætter vi lige et lille en marker hernede. Og så vil vi gerne have, at det kommer stille og roligt ind i skærmen her, så hvis vi så kører herover i enden, hvor det ligesom skal ende, så kan vi for det første køre ind her. Nu vil jeg køre den til Z-position, så vil jeg sætte noget gennemsigtigheden fra her, stille og roligt. Jeg vil egentlig gerne have det lidt tættere på isen her. Så, så kunne jeg egentlig også godt tænke mig, at nu kan man se, at isen er sådan lidt på skrå her, eller det er taget lidt på skrå, så jeg vil gerne have det lige ligger nede på isen. Det er forkert. Det er selvfølgelig roteringen her. Så jeg kan lægge det ned her. Det ser meget fint ud her. Så kan vi se, hvad der kommer til at ske. Det kommer kørende ind, og så fader ligesom ind på billedet her. Når filmklippet kører. Og lægger på isen der. Det ser vi ok til. Og så kan vi prøve at se her, hvordan det ser ud. Kommer stille og roligt og lægger prisen her. Så kan man selvfølgelig også lægge nogle lydeffekter på og sådan noget, at den rammer isen, men det var sådan set, hvad jeg havde for nu.